Hej, jeg hedder Mark, og velkommen til RC TV Quick Tip. I dag gælder det reparation af EPO-skum. Den her flyver er Jacobs, som også er tilknyttet RC TV. Han skulle lande sin flyver, og så ramte han lige med vingetippen, eller også har vi fået den i klemme i en bildør eller andet, fordi jeg kan ikke huske, at han havde ramt med vingetippen. Men skummet var i hvert fald væk, og så må man sætte noget nyt på. Det kan godt være lidt tricky, men jeg synes, jeg har fundet sådan en okay smart måde at lave det på, hvor det faktisk ikke kan ses, det kommer på, hvor meget tid man bruger på det. Men jeg vil lige prøve at illustrere for jer, hvordan jeg gør tingene her, så kan I gøre det efter, hvis I har samme problem som mig. Tak fordi I kigger med. Men det man simpelthen gør, hvis I nu forestiller jer, at det her er vingetippen på en flyver, og man kan sige, jo større fladen er, jo sværere er det, hvis man skal bruge den her metode i hvert fald. Men først og fremmest så skal man være sikker på, at man har et rent snit. Og det kan man sige, det har man jo ikke her, når vingen er knækket. I kan se, at hjørnet mangler der. Så det skal man have skåret af først. Så jeg tager lige min skalpel, og så kan man eventuelt lige holde en pind under, for at få et rent snit. Men jeg prøver at se, om jeg kan gøre det i hånden her. Og det handler om at bevæge kniven så meget som muligt ned igennem EPO'en for at få en skærende effekt, kan man sige, for at få snittet så rent som overhovedet muligt. Sådan der. Så har vi en ren flade, og det skal vi selvfølgelig også have. Altså den her, det er en P51 Gunfighter fra Parkzone, som er afgået ved døden. Det er ikke så svært at se. Men der er jeg simpelthen bare taget og skåret et stykke af donorflyveren op heroppe fra med min skalpel. Og så er det bare et spørgsmål om at få det linet på her, selvfølgelig, når det her snit det er også rent, fordi det kan I se på kanten her, det er selvfølgelig heller ikke rent, så det skal være rent. Så det tager vi lige og lægger et snit der den vej, og sørger for at få snittet så rent som muligt. Skulle jeg selvfølgelig have haft et nyt blad på her, men det går alligevel. Sådan der. Så har vi også et rent snit, og så kan man se, sådan en vinge, den har jo en kurvatur, kan man sige, den led der. Men det er ikke så svært at efterligne faktisk. Man kan tage sit EPO og sætte det der, og så tager man selvfølgelig og putter noget lim på her, og noget aktivator på den modsatte side, og så holder man selvfølgelig de to flader sammen, og så kan man bukke EPO'en, indtil at den har nogenlunde den samme form som vingespidsen på flyveren. Og så er det bare et spørgsmål om at få kanterne skåret af, og få det slevet en lille smule, hvis man er interesseret i det, og så få det malet. Så kan man faktisk ikke se, at den har været knækket der. Det vil jeg nu illustrere. Jeg tager min lim. Og det påfører jeg på, i det her tilfælde, vingen. Og i det her tilfælde, der er det noget tynd cyano, jeg bruger. På med låget igen selvfølgelig. Sådan der. Og min aktivator. Og det får selvfølgelig lige på den flade, der skal limes, sådan der. Og så holder jeg bare den op på fladen der, og så bukker jeg simpelthen bare, så den får den samme form som vingen, kan man sige. Så er det bare et spørgsmål om at holde det stille, og indtil det tørrer. Og det lugter rigtig skidt, når det tørrer det her, specielt når man står med hovedet lige henover. Men den skulle gerne være tør der. Og så er der selvfølgelig altid en lille smule forskel, og det kan man gøre med sin Dremel, hvis man har sådan en. Sådan en som den her. Den kan man tage. Nu starter jeg den her maskine, så kan I ikke høre, hvad jeg siger, så jeg prøver lige at sige, hvad jeg skal først, kan man sige. Den skal gå med så mange omdrejninger som muligt, fordi så vil I få det reneste snit. Men selvfølgelig tager den også meget, kan man sige, når den går med så høje omdrejninger, så det skal være med fast hånd. Og så er det en meget god idé, hvis man lige kan støtte med en finger afsted og holde, så får man den mest rolige hånd, kan man sige. Men det er bare et spørgsmål om at starte, og så slive lidt, så kanten bliver pæn. Det kan I se her.
Sådan der. Så prøver jeg lige at pille den her ud af min lille skruestik. Og så giver jeg et billede af det. I se, det er faktisk ikke så ringe endda. Man kan være heldig at få det lavet, så man ikke kan se det. Selvfølgelig skal bare have noget, det skal bare slives lidt mere. Og så skal man have skåret kanterne af, det kan jeg selvfølgelig også lige illustrere. Så tager jeg bare lige at gøre på bordet her. Og lægger et snit lidt langs der. Sådan, den ene side først. Og den anden side bagefter. Så er det bare et spørgsmål om at slive lidt mere, og så male det. Altså sådan noget som EPO'en her er ikke så godt at slive på, når ikke det er malet. Men jo flere gange man maler det, og jo flere gange man sliver det, så bliver det mere og mere som træ faktisk. Så man kan faktisk godt få det slivet og få det malet, så det bliver pænt. Men det brud der, det kan man faktisk ikke se, når man har slivet det og malet det et par gange. Så det er en god mulighed, hvis man har fået brækket sin vingetip, og ikke kan finde stumpen igen. Men sådan skal det se ud. Og jeg kan se på bagsiden, der passer det også, der kan man sige, der er en lille smule, der kan man så eventuelt enten lægge lidt filler i, eller man kan skære lidt EPO, men det er ikke så slemt. Man skal bare sørge for at skære det i nogenlunde den samme tykkelse, så går det fint. Sådan der. Ja, det var slutningen på QuickTip for i dag. Og igen kan jeg illustrere, det er godt, at man ikke altid smider sine ting væk, selvom det virker som noget ubrugeligt skidt. Så er det meget godt at have alligevel. Men jeg håber, I kan bruge tippet til noget. Tak fordi I kiggede med.